Hej og velkommen til den her video. Der skal i dag afholdes klubmesterskab i vores svømmehal, så jeg tænkte, at jeg ville tage jer med. Jeg er faktisk monster træt og har i virkeligheden ikke lyst til at skulle gå og tænke over at filme hele tiden, men jeg ved, at det er noget, I rigtig godt kan lide at se her på kanalen. Jeg sidder lige her med Nutella med, jeg har lidt travlt. Men jeg tror, det er fordi, jeg ved, at jeg ikke har det særlig godt i min krop lige nu. Altså folk siger, det er fordi, jeg lige har ligget syg, og jeg har tabt mig 5 kilo. Ikke på grund af det, altså bare sådan generelt. Og min krop ikke kan følge med og så videre, men jeg har virkelig bare den mærkeligste fornemmelse og følelse i kroppen hele tiden. Og ja, så sidder jeg også lige uden makeup og fedtet hår. Jeg håber, jeg overlever, fordi jeg gider altså ikke lige gøre noget ud af mig selv, når jeg alligevel skal op og i vandet lige om lidt. Men jeg siger ikke det her for, at I skal have ondt af mig. Jeg siger det her, fordi jeg ved, at der er rigtig mange piger og drenge derude, inden de skal til stævne, som er vildt nervøse. Og her skal man gøre lidt det, som jeg også skal gøre nu. At jeg skal vende mine tanker om og sige, at det kan godt være, at du ikke har det sådan super godt, men derfor skal du stadig gå ud og gøre det bedste, du overhovedet kan. Og jeg skal lade være med at sige til mig selv, at ja, mine ben de syrer bare hele tiden. Og det sidste træningspas, vi har haft inden det her stævne, gik bare virkelig dårligt. Super frustreret. Men man bliver simpelthen nødt til at lade være med at lade så påvirke af det. Og hvis man er nervøs inden et stævne, så er det helt okay. Men vend dine tanker og gå fra at sige, det kan jeg ikke, jeg er bange, jeg er nervøs, jeg kommer aldrig til at svømme hurtigt, til at gå op og sige, jeg gør mit allerbedste, og nu skal der bare sparkes max. Og virkelig bare gå ind til sit løb med et positivt mindset, hvis det giver mening. Men faktisk, de stævner, hvor det er gået allerbedst for mig, har været de stævner, hvor at jeg faktisk ikke har været sådan 100% på toppen i forhold til min krop. Enten har været syg, eller haft min menstruation, hvor det bliver nemlig langsommere af. Eller ikke har sovet nok. Så jeg har alle forudsætningerne for, at det faktisk skulle gå okay i dag. Okay, ikke mere snak nu. Jeg tager op i halen, så ser I mig lige om lidt, inden vi ligger og laver opvarmning. Hvad så, drenge? Er I klar? Ja, ja. Er det jeres første klubmesterskab? Ja. Nej, ja. Ja, selvfølgelig må du det. Hvor mange løb skal I svømme? 6. Vi skal svømme mange løb i dag, ikke? Ja. Er I nervøse? Ja. Spændte? Ja. Man skal være nervøs, så svømmer man bedst. High five. Hvad så, piger? Er I klar? Nej. Alle vores heat og løb hænger her, så vi kan se, hvad vi skal svømme. Er det 7 løb i alle piger, vi skal svømme? For at kunne blive klubmester? Ja. Vi kan svømme børneklubmester. Jeg skal nok svømme 7. Men alligevel har jeg valgt at svømme 10. 10 løb! Du skal svømme 10 løb! Jeg skal svømme 10 løb! Nå, vi er ankommet til hallen. Vi skal til at varme op lige om lidt, lave stævneopvarmning. Men som sagt, så kan vi se vores heat og løb her på sedlerne. Vi har i alt 7 løb, dem der svømmer om det store klubmesterskab. Tanja, hvorfor svømmer jeg på siden af dig vildt mange gange? Det gør jeg også. Fordi du er god, Alex. Nej, jeg er ej. I skal bare gøre det bedste, I kan jo. Pigerne er meget nervøse. Det er forståeligt. Det er jeg også. Jeg skal svømme 7 løb i dag, og vi starter klokken 10, og jeg tror allerede, det slutter. Hvornår er det sidste løb her sat til? Klokken 12:48 er vi færdige, så ikke særlig lang tid at svømme 7 løb på. Opvarmning nu. Det var opvarmning. Jeg er så træt, men sådan er det altid før et stævne. Det skal nok gå godt. Det første løb er 200 fri, og det er mit absolut hadeløb. Altså, det er virkelig ikke mig at svømme med 200 fri. Det er lidt træls. Jeg ville godt have haft, at den lå til aller sidst. Men nu kommer Anne, og det er hendes yndlingsløb. Så det er bare super fedt. Og skamlerne i vores hal er begyndt at rokke sig løse, og de er fedtet, og det er bare super. Jeg kan faktisk bedre lige 800 meter. Ja, men Anna er stadig langt mere sådan lang distance end jeg er. Det er meget bedre lige 50 meterne. Men 200 meter om 5 minutter. Er du okay? Ja. Jeg tror ikke, der var nogen af os, der var i nærheden af vores PR. Nej, det er også fair nok. Men taget i betragtning af, at det er lang tid siden, vi har været ude til stævner og så videre, så tror jeg egentlig faktisk, det gik fint. Og taget i betragtning af, at jeg ikke føler mig på toppen, så tror jeg faktisk, at det var okay. Det er bare så irriterende, når man ligger og ser Anne, ikke? Så når jeg slår ind i min sidste vending, så er hun bare allerede i mål nede. Jeg tror, at du var 25 meter foran mig.
Nej, det kan jeg ikke have været. 2.21 eller 2.22. Så har jeg ikke været nede i den anden ende, da du det vendte. Følte jeg. Det følte jeg. Og de første 50 meter ligger jeg følger med hende. Så begynder jeg at slippe på 100 meter, og jeg tænker bare, hvorfor kan jeg følge med Anne? Ja, okay. Derfor. Jeg dør efter 100 meter, og så fortsætter hun bare. Men det næste, vi skal svømme, er 50. Fy. I må gerne komme over og være med. Prøv at se jer selv i skammen. I skal nok lidt længere ind. Hvor meget skal vi svømme? Jeg ved ikke. Er det, I skal svømme 103, ikke? Jeg skal bare svømme. Jeg skal... Hold da op. Prøv lige at vise det til kameraet. Prøv at gøre sådan her. Så mange løb, han skal svømme. Der, og nu er der svømmeskole starter, tror jeg. Det er kun 25 meter, men det skal vi ikke svømme. Jeg tror slet ikke, jeg har forklaret for at blive... For at blive klubmester. Må vi høre? Hvad svømmede du på? 204. Jeg har badet i hvil i dag. Hvad svømmer du? Jamen, du skal... Du bliver nødt til at dykke. Det er lige meget, hvad du svømmer. Emil har svømmet 204. Overvej lige, at han er... Hvad er han så? 16 sekunder. 17. 18 sekunder. Hurtigt, hej! Ja, men der er så kun 200 meter mellem hver løb. Så jeg svømmede bare på sådan en minimum, eller hvad man kan sige. Så i stedet, for at hente 20 fine point, Så gemmer, prøver jeg at hente, se om jeg kan nå at hente 30 over hele dagen eller sådan noget. Skal vi lige gøre den lidt højere. Så er dit næste løb også 50 fly? Ja. Ja, som jeg prøvede at sige før, så for at blive klubmester, så skal man svømme en 200 meter, 200 meter. Ja, en fri og en stiler. Og 54 meter. Ja, en fri og en stiler og de 100 meter. Jeg har valgt at svømme 100 meter. Hvad har du valgt? Det fri og midten. Det tror jeg de fleste har. Det er nok det, vi alle sammen kan få flest finere på i. Der er lige en start, så vi skal være stille. Okay, hvad løb er det her? Vi skal svømme allerede igen. Ja, 125 meter er det her, eller sådan noget. Jeg er ikke vild med, at vi skal svømme så mange løb i løbet af dagen. Men Tanja. Tænk på noget positivt. Nej, det du skal tænke på nu, jo, det er... Nej, fordi du skal, nu går du ind i rigtig fysiologisk mode, ikke? Ja. Så er syre faktisk en energikilde, men det er fordi, den går ind og blokerer for noget. Ja, man føler sig død, men i virkeligheden kan man godt svømme. Man skal bare lige indstille hjernen på, at man skal tænke anderledes. Jeg føler egentlig faktisk, at min dragt sidder fint nok i forhold til, at jeg har tabt mig. Den er fint nok. Nu er selvfølgelig ikke svømmet ryg, det er problemet plejer at være mest i forhold til bagpå. Det ser ud som om, jeg rent faktisk er stor. Gå lige væk, Tanja. Nu fik du mig så sætte hjemme. Jeg glemte ikke at kigge på min tid, men det gik vildt godt i fly. Eller sådan, der følte, det gik godt. Jeg er en år, som sagt, ikke hvad min tid var, men det var fedt lige at få et godt løb. Nu skal jeg filme drengene, de skal svømme 50 fly lige om lidt. Jeg tror, den næste, vi skal svømme, er 50 fri, men det er først i... Hej, piger. Hej. Hvordan gik det? Jeg er ikke svømme. Stadig. Nej, jeg tror svømme i vælten. Jeg har lige svømme fly med dig. Gik det godt? Hvad? Gik det godt? Altså, man kan ikke se det. I har ikke... Jeg kunne se, hvor du var. Anne, hvordan gik det? Jeg kan bare lige så godt sige, jeg er så elendig til fly, at det er pinligt. Jeg synes ikke, det er dårligt i forhold til, hvor dårligt du siger, du er. Altså, så langt bag mig var du heller ikke. Hvad svømmede du? Jeg så ikke min tid. Jeg glemte fuldstændig at kigge på det. Jeg var bare sådan der, jeg føler, det går sygt godt. Jeg tog tre armtag, før at jeg kom ind. Altså, da du slog ind. Jeg er med til dig, fordi du svømmede hurtigt. Det er min yndlings. Det ved jeg. Kæft. Okay, hvem skal vinde først? Gik det godt, gutterne? Ja, det gik godt. Du var her meget med dem, Hansen. Ja. Jeg tænkte bare sådan der. Okay, hvem vinder de tre? Det var meget... Jeg lå bare side om side med Emil, og jeg ved ikke, om Johannes var der også. Jeg tror, der er præmieoverrækkelse inden længe. Det er lidt rart, ja. Så vi lige kan få nogle pauser. Fordi det næste er... Du skal ikke svømme 100 ryg, vel? Nej. Så den... Det næste er 50 fri for begge vores vedkommende tager. Ja. Anna og jeg er åbenbart så gamle nu, at vi kommer til at forgulde alt, fordi vi stiller ikke op mod hinanden længere, åbenbart. Nej. Jeg vil godt lige have lov til at sige, det er Tanja, der er gammel nu. Emil! Det der brøl der. Nu må jeg se medaljen. Vi er blevet så gamle, og vi svømmer mod nogle andre, Emil og jeg. Så det går automatisk ud. Det er den her medalje. Den er den, jeg har været allergladest for indtil videre i dag. Okay, nu har vi overstået tre løb, eller for mit vedkommende, jeg har overstået tre løb nu. Så med lige 50 fri, min PR hedder, 28 lav, et eller andet.
svømmet 29-19, så det er ret langt for PR. Men jeg tror, det er fint nok taget i betragtning af, det er vores egen hal, og vi har løb hele tiden. Nu kommer der heldigvis lige en præmieoverrækkelse igen, inden at jeg skal svømme 100 fri. Nå, de store drenge skal svømme 50 fri lige om lidt. Det kan jeg lige prøve at filme. Jeg fik ikke lige filmet 100 meter. Jeg var 2 sekunder fra min PR. Jeg var 3. I gennemsnit har vi 10 minutter mellem hver start. Det er ikke meget i hvert fald. Jeg føler, at vi ligger og svømmer hele tiden. Men nu har vi overstået den 100 meter. Så har vi 100 meter tilbage. Vi har 50 ryg tilbage, 50 bryst. Ej, er det det? Har vi kun 3 tilbage? Fedest. Jeg troede, vi havde 4 løb igen. Jeg tror i hvert fald stadig, det er Anne, der kommer til at blive klubmester, fordi hun er så meget hurtigere end mig på de lange distancer. Jeg kan kun de der 50 meter, det er mig. Nej, jeg kan ikke de der 50 meter. Nej, vi har det lige omvendt. Vi har været vores favorit der. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at... Normalt så kommer det til at foregå sådan, at vi spiser på en kinesisk restaurant efterfølgende for overrække nåle og pokaler. Jeg tror, det er en rigtig dum vinkel. Vi skal også have kameraet lidt højere. Det kommer vi ikke til at gøre i dag. Det hele, men hun er corona, det ene og det andet. Så tror jeg, vi får tingene her i hallen. Men jeg er ikke engang klar, om vi får tingene her i hallen. Om de kan nå at regne pointene sammen osv. Fordi vi svømmer efter fine point. Alt efter, hvem der får de fleste fine point på de her 7 løb, bliver klubmester. Du ser dig selv. 3, 2, 1. Der er jeg ikke. Nå. Hvor du sød, Erik. Det er vores bedste mastersvømmers søn, Niels. Niels er faktisk igennem tiden, så han er faktisk den, der har de bedste tider. Det er virkelig belastende at stå sådan her. Jeg retter lige kameraet. Jeg ved ikke, hvornår der er pause igen, men det næste løb, vi skal svømme, er 50 meter ryg. Oh, fuck mig. Og vores skamler og håndtag, de bliver smurt med sådan noget olie. Det ved jeg ikke, om man gør hele verden, Danmark over, men bare for at vedligeholde sig. Ja, så det ikke ruster og så videre, men de er så glatte. Og vi svømmer ikke med el-tavler, el-tider, hvad hedder det? De der gule plader, der bare er værd. Nå, det hedder I ved godt, hvad vi mener. Vi svømmer heller ikke med de der rygstartsbøjler. Sådan har vi ikke. Nej. Og der er ikke engang nogen kant nede i, og det er jo ikke sætte af. Vores væg, den er lidt glat, så det er også lidt viskrigt. Langt største delen af os glider, når vi sætter af på kanten. Hvad har du svømmet? Kan du? Er der svømmet stærkt? Ja. Svømmet stærkt? 100 ryg. Og 100 fri. Kan du blive børnemester? Svømmer du om at blive børnemester? Ja. Ja, okay. Tror du, du vinder? Der er sådan 3, jeg ved ikke, hvad man kalder det, kategorier, årgange ting. Der er masterpokalen for de gamle, der burde jeg faktisk være med i, men jeg tror, jeg svømmer med om elitepokalen. Og så er der børnepokalen, så man kan vinde sådan 3 forskellige ting. Eller det vil sige, man kan kun vinde én ting, men der er 3 forskellige. Jeg ved ikke, om man siger kategorier, eller... Jeg tror, det er kategorier. Hvad har du svømmet? Jeg lige svømmet 100 fri. Gik det godt? Ja, det synes jeg. Er det første gang, du svømmer stævne? Ja. Er det? Ja. Jamen, har du været nervøs? Ja, meget. Så må du også om at være børnemester? Ja. Det gør I alle sammen. De er faktisk også 3'er, for dem af jer, der godt kan lide triathlon ude på kanalen. Så laver jeg... De fleste af de små drenge, der har været med her på kanalen, de laver også triathlon. Og hvordan går du med det? Det går godt. Det går godt. De er sindssygt seje. Vi har lige alle sammen svømmet 50 ryg, og det er virkelig seriøst, det er ikke en dårlig undskyldning. Jeg fik krampe lige så snart jeg satte af for væggen. Jeg tror, jeg spændte så meget i min tær, fordi at man bare glider. Så de første 25 meter, der kunne jeg overhovedet ikke give den gas, fordi jeg var bange for, at den bare sagde Jeg tror alligevel kun, jeg var 1 sekund for PR, så det er fint nok. Hvad med jer? Gik det godt? Jeg tror, jeg blev disket, fordi jeg lavede sådan jeg blev ikke disket, det var mod engle i sådan sne. Men jeg ved ikke, om jeg blev disket. Men har I hørt, det, der har kun været disk i 24 år, og det er jo drengene, det er ikke os. Så blev du nok ikke disket. Jeg har ikke hørt det i hvert fald. Så er der præmieoverrækkelse, og så skal vi svømme. Jeg skal svømme mit næste 50 bryst. Det er mit sidste. Er det rigtigt? Og hvor længere. Gifter lige batteriet på mit GoPro. Det var lige ved at dø. Nu svømmer drengene 50 ryg. Kan du se dig selv? Kan I se jer på skærmen? High five for det. Er du god til at give high five, Erik? Se nu der. Hvor ser du godt lys der her. Ja, yeah, der er faktisk skide godt lys. Selv lidt bleg ud. Det er en lidt sjov vinkel, men jeg gider ikke lige ret til det. Hvor gider ikke ret vinkel? Hvor mange heater eller løb har du tilbage? 2. Jeg har 25 fri, og så har jeg 100 medley. 25 meter. Jeg overvejede sygt meget at svømme 25 meter, fordi mine tider er ret gamle. Altså, når jeg i forvejen har 7 løb, så tænkte jeg bare. Jeg har kun slået PR indtil videre. Seriøst? Ja, i alt.
Jeg tror ikke, jeg har slået PR i et eneste løb. Jeg mangler en 25 fri, og så 100 midtlig. Okay. Det. Men lige om lidt er der præmier, så skal vi svømme. To løb mere, både Hansen og jeg. Yes, skal du være med? Jeg tror ikke, man kan se det. Okay. Laura, hun er på efterskole lige nu, så hun er svømmer. Du kan godt lide at svømme lidt. Jamen, jeg tror altid dig. Du kan sgu da bare være med. Bare lige hoppe ned i et eller andet løb, hvor der er. Eller med. Du kan nok ikke engang passe min. Men i hvert fald, så Laura på efterskole lige nu. Hygger du dig? Ja. Ja. Er det en måde, som jeg synes, du er hjemmefra? Hun hygger sig. Du må gerne tage en. Og gør det? Ja. Gør vi det? Vil du have en? Ja, hvis du, hvis du har nok med. Så jeg har en hel pose med. Ej, jeg skal ikke spise det, vi har kun to lidt tilbage. Tusind tak til jer. Jeg håber, der er nogen, der har fået taget billeder. Første. Jamen velkommen i klubben. Tak. Kan I lige smile alle sammen? Yeah! Åh, det tog. De har også lidt grædet. 7 styks. Jeg er så glad for, at jeg må have jer med dig. Du får lige dem alle sammen på. Wow! Det er min. Det her, det er guldmedaljer for alle de damer, jeg har kysset hele mit liv. Det håber jeg godt nok ikke. Jeg må heller lige sige, at jeg er åbenbart master, så jeg er overhovedet ikke med i elitekategorien, fordi jeg er så gammel. Men vi får ikke pokaler i dag, eller der bliver ikke overrakt. Jeg ved ikke, får vi nåle og sådan noget? Nej. Eller kommer der, men vi har jo ikke svømmet nogen steder. Men vi har en træningslejr om cirka en måned, så får vi uddelt pokaler og sådan noget der. Fordi vi kan ikke nå at regne alle pointene sammen og fine pointene og så videre og løbe og alt muligt til nu. Så nu er vi bare færdige. Tada! Men traditionen tro, så, eller vi plejer traditionelt og det hedder det ikke. Vi plejer at spise på kineserne, som jeg også sagde tidligere. Det er mit arbejde. Ja, der arbejder jeg. Så har vi snakket om nogle af os at tage det op alligevel, men spørgsmålet er, om man skal bestille bord og sådan noget, eller man godt bare kan... Jeg ringer til Link. Og Link siger, vi kommer. Så siger hun okay. Vi er nogen, der har snakket om at tage op og spise sammen, fordi det er ret hyggeligt. Skal I ikke lige have nogle af dem her med hjem igen? Kan du godt få dem? Nej, ikke alle sammen. Jo. Men alt i alt et mega fint stævne. Og meget, meget bedre, end jeg havde forventet, at det ville gå. Jeg har alligevel været ret langt på min PR, men sådan... Det er fint nok, like! Hvis I synes, det var rart, der endelig var en svømme-stævne-vlog. Ja. En svømme-stævne-vlog igen her på kanalen. Også selvom det var vores eget stævne. Se, hvis I har set med helt her til nu, så skal I gå ned og kommentere. Ej, hvis I ser den på jeres telefoner, så gå ned og kommentere den der lille dinosaur-emoji. Ja. Det er det mest random, du kunne finde på. Ja. Det er fordi, men folk kan ikke mærke til den. Den der lille grønne en. Det er ikke alle, der har den. Enten find den grønne emoji, som Anne siger, dinosauren, jeg skal nok lægge et billede op lige her. Eller skriv svømmestævne. Ja. Jeg skal også skrive et eller andet sindssygt. Nej. Hvorfor ikke? Fordi det er da for besværligt. Hej. Kan vi se det?